Jeg kan oplyse, at distrikt 8 har sponsoreret staldplaketter og vinderdækner samt rosetter til alle placerede. Dækner til andenpladsen er sponsoreret af Helles Ridderudstyr, og alle de placerede får noteringer. Vi har en repræsentant for distrikt 8, Lise-Lotte Jacobsen, og stævnearrangøren Lars Krog Iversen. Vi vil gerne se holdet, som blev placeret som nummer 3, Revsø Omegns Rideklub, med et samlet resultat på 204,43%. Og træde lidt frem. Holdet bestod af Line Lykke Jørgensen, Carla Henningsen, Christel Dahl Nielsen og Juliane Thorup Hovgaard. De får blomster for Hertug Blomster og staldplaketterne for distrikt 8 samt rosetter